Velkommen. Velkommen til Monko TV. God fredag, god weekend. Jeg kom ind ad døren, jeg har været Lidl og boghandler. Så jeg har en meget tung rygsæk på min ryg, jeg rigtig gerne vil af. Jeg skal lige have mine læsebriller på og min pung op på lommen her. Yes, jeg har gjort en god gerning i dag. Jeg mødte en eller anden hjemløs, forvirret mand, der gik rundt ved parkeringspladsen nede på torvet. Vi skulle i boghandleren, så jeg gav ham, at han spurgte for 20 kroner. Han fik 50 kroner, men det var så min sidste penge i min pung. Og så var jeg boghandler og købte årskalender og sådan lidt små ting. Yes, lad os lige få noget af det tøj af her. Nej, jeg kan godt finde på at give en 100 kroner eller to til sådan en lidt forhuglede person, der spørger. Jeg husker, mange af dem, de er jo syge også, og på kontanthjælp og sådan noget. Og de drikker, de har jo ikke haft nogen, det er jo slut. Det er jo slut på måneden for dem, jeg ved ikke, hvad dato er. Det er 12. november eller sådan noget. Så er der altså lang tid. Hvis man er hjemløs og sådan noget, og ikke har nogen penge nu. 12. december eller november nu, der er. Så han gik forvirret rundt der. Der er en lille parkeringsplads med boghandleren på vores torv ved hjemme. Han gik forvirret rundt der. I en rundkreds, og spurgte om folk, der parkerede deres biler, kunne undvære lidt penge der. Jeg kan ikke undvære nogen penge, ja. Men det er sådan noget at gøre af fattige mennesker. Fattige mennesker, som måske kun har 1000 kroner tilbage til måneden, de kan godt finde på at give 100 kroner væk eller to. Det er fordi, de er fattige, de ved selv, hvordan det er at være fattig. Men det gør rige mennesker altså også. Altså ikke kun... Jeg prøver altså ikke at sige, at rige mennesker giver noget væk. Og det kun er fattige mennesker, der er gode og rare og hjælper, det passer altså ikke. Fordi der er altså også velstillede mennesker, der donerer altså et kæmpe beløb. Flere millioner kroner, der er meget rige, de må donere mange millioner dollars og sådan noget. Til kraftforskning og alt muligt, og til bygninger, velgørende formål og møderhjælp og sådan ting. Jeg kommer jo aldrig til at donere 5 millioner kroner til kirkens korser og sådan noget. Det er der nogle få mennesker, der gør. Yes, lad os lige, den der boghandlerpose, lad os lige holde den væk fra mit mad her. Så det ikke bliver krøllet, lad os pakke ud. Men hver gang jeg er lille, så skal jeg slæbe et eller andet med, jeg kan bruge. Der er sådan nogle store doser majs til cirka 5 kroner. Det er til mit pastasalat. Jeg tænker mig at lave det i aften, så skal der følges en dose i. Og så tænker jeg på mere, hvad man kunne putte i. Altså, der er de der oliven, der er vildt meget fedt i. Altså, jeg købte to af dem alligevel. Det er nogle, jeg går og hyggespiser af. De koster 12 kroner. Og der er så meget fedt i. Der er 420 gram drænevægt og 16% af fedt, så det er 4 gange 16. Det er 70 gram af fedt. Der er så meget fedt i. Så det der, det burde jeg, skal jeg lige være forsigtig med det der. Oliven, men det blev altså nærmest 450 kroner. Jeg er ved at lave noget video, test af sodavand. Jeg køber ikke sådan noget med sukker endnu, men det har jeg lige gjort nu. Det er sådan en discount freeway til 6 kroner. Køb den normale Coca-Cola til 15 kroner. Det kan jeg jo lave en video med i morgen. Der er så bare ikke må vente med det, fordi der er ikke plads i mit køleskab. Må bare lige smide os pakke ud. Og godt se, hvad jeg købte i boghandler. Men jeg skal købe lidt, det var så mere hård shampoo til en 10 stykke. Det er ikke noget, jeg lige står og bruger, men jeg skal jo nok få det brugt. Noget andet periode der til 11 kroner eller sådan noget.
tænker på at snitte noget peberfrugt ud her og putte det i salaten. Bare snitte det hele ud. Og en halv agurk. Halv agurk og fire tomater. Jeg har selv tomater, så det skal jeg jo købe hele tiden sådan noget. Altså det der peberfrugt, det skal jeg have sådan noget her. Peberfrugt, agurk, tomat og majs kan jeg jo putte i mit blandet salat, ja. Og jeg kunne også købe nogle gulerødder selv. Så har jeg købt sådan en stor hvedebolle til 5 kroner, jeg ikke har set før. Så har jeg købt 3 osterboller med at spise det ene, mens jeg pakker ned. Og 3 møllebolle. Nu ser jeg, at de der poser er så dårlige. Fordi de der brødposer er nødt til at putte det her i. Så har jeg købt småkager, brunkager, godt kunne lide. Jeg vil spise den her pose brunkager her. Min t-shirt er helt våd. Jeg vil faktisk gerne have en tør t-shirt på. Så må lige tage den der blå på. Jeg kan ikke lide at have våde t-shirt på. Så jeg skal købe mig sådan nogle sports t-shirt for de penge jeg ikke har der. Jeg vil lige tage en tør t-shirt på. Yes, så kan jeg lige så godt få tage lige de der joggebukser af, jeg har her. Ja. For at spare på dem, så jeg ikke går over sveder i mig, så jeg kunne gå ind måske 2 måneder, inden jeg skal vaske, 2-3 måneder. Jeg bare lige har på, når jeg leder hænder, jo, så jeg skal ikke gå rundt med dem herhjemme. Ja. Jeg mangler nogle shorts, de har så varmt altid i lejlighed. Jeg mangler flere shorts. Jeg kan gå rundt med at lægge under mit tæt og sådan. Yes. Nå, jeg har kun 2 par. Det er sådan billige shorts. Jeg fik en lille for en 50'er stykke. Så jeg skulle have købt 4 par eller 6. Når jeg ser sådan noget til 50-60 kroner. Eller 70. Når jeg ser noget jeg kan bruge, så skal jeg så købe mange af dem, ligesom gummisko. Ligesom de der gummisko til 150 kroner, skulle jeg have købt 2 par. Yes. Og så fik jeg forskellige 2 8 liters. 2 af dem, jeg ved ikke hvad de koster. Det er til tegneserien og sandbladet. Købt 4 mere tomatos. De holder så lang tid. Jeg kan ikke finde de datoer der. Jeg ved ikke hvor det står. Der står dato et eller andet sted. Jeg har ikke tid nu til at stå 5 minutter og bruge på det. Så vil jeg pakke mad ud. Så nu kan jeg få pakket lidt mere under sandbladet nede i de der 8 liters. Og der er også et par vanter nede i bunden her. Jeg bruger lige, jeg har sådan nogle halve handsker, cykelhandsker. Så er den tom, jeg skal lige have det der net her. Jeg bliver nødt til at bruge 10 kroner til et net. Nede i boghandleren med sådan en lang håndtag der, så er nødt til at stoppe en cykel og binde håndtaget op. Fordi jeg tror faktisk, at jeg skal ikke mere de her. De er så gode. Nej, jeg skal hellere have 2 af de her, end sådan nogle nettoplastikposer. Det var så dem, der er gået stykker, tror jeg. Lad os så smide dem ud nu. Det var de der, de har gået ind i mit forhjul, så river det hul i dem. Og den soler der. Bare hul i dem, lad os smide dem ud, så jeg kan lide at bruge dem. Og der er også, de lugter forbi. Der er hul i, der lugter forbi. Jeg købte 2 bakker og vinol i sådan noget lage. Det der persiske brødbutik. Så de stinker af sådan noget olivenolie vand. Lad os ud med dem. Men lad os lige putte 2 mere i. 2 nettoposer, indtil jeg får købt sådan en net mere.
med en lille bitte hul ikke på den, så det lugter i hvert fald ikke. Så lægger jeg den dobbelt. Jeg lægger dobbelt, og så har jeg den på styret sådan her. Så jeg lige på den i min rygsæk. Men de er faktisk mere solide de andre her. Nej, jeg skal købe sådan en mere her. Den ligger faktisk god nok. Måske skulle købe, hvis det er en 5'er stykke, jeg skulle købe flere af dem. Jeg kan bruge til min lege. Købe 4 af dem. Jeg kan også have en mod tegneserie og sådan noget. Yes. Men jeg har ikke så meget tid tilbage med at pakke min boghænder ting. Må vi lige pakke op et andet sted. Der er ikke plads i køleskabet til det her. Cool. Må lige vente til jeg drukker noget. Så vil jeg lave en test. Jeg har så ikke drukket Coca-Cola i mange år. Jeg har ikke drukket normal Coca-Cola i rigtig mange år. Så må lige pakke det sammen senere. Så man brød, tomat, sovs, rundkager, sådan lidt at være der. Lad os se, hvad jeg har købt i boghandlerne, så må vi lave 2 dele. Det synes jeg ikke, vi skal. Vi har nok videoer. Vi kan lige pakke op her måske. Nej, jeg mangler en ny årskalender. Og jeg har købt lidt mere notespapir. Og jeg har købt sådan en lille mini Kina-bog. Fordi når jeg går og laver video udenfor, så laver jeg nogle gange sit klip. Så kan jeg ikke huske, hvad det er. Okay, det er så ikke skide smart, at jeg lader en knude her på. Så hvad ved du af, den er så dårlig, den net. Jeg tror bare, vi køler. Jeg giver 10 kroner for den. Jeg kan ikke få det ud, det her. Det er simpelthen nødt til, vi tager bare en sagt og smider den ud. Nej, det er ikke en, jeg kommer til at bruge, fordi den her håndtag, det er mega langt. Den går nærmest halv meter langt. Så den ryger jeg bare ud, så den har lige givet 10 kroner for den der. Så det var lidt dyrt. Så men jeg fik købt nye årskalender til næste år. Så jeg kan finde ud af, hvornår der er helligdag og sådan noget. Og så har jeg købt mit Anders Sandblad. Jeg har købt 2 af de her. Sådan nogle kartotek. Eller kassetter eller sådan noget. Jeg ved heller ikke, hvordan man samler dem. Eller jeg må blive så sidde og rode med det, fordi jeg skal have tid. Jeg har ikke tid nu. Og så har jeg købt en i papir til 15. Så har jeg købt 10 fotolommer af rigtig god kvalitet, 10 for 20. Og så har jeg købt 10 stykker pap. Af 4 stykker pap. De koster 3 kroner stykket. De skal ned i sådan en her. Og så skal jeg have de der gamle Anders Sandblad fra 60'erne. De skal ned i sådan noget her. Så har jeg købt mere notesblok. Og så har jeg købt sådan en lille Kina-bog, jeg skal bruge, når jeg er udenfor. Nej, man kan jo bruge det til alt muligt. Kunne have telefonnummer og sådan nogle ting i. Det skal jeg nu ikke mere tænke på at bruge, når jeg går og laver video. Jeg lige har noget, jeg kan skrive på nummer 1, så jeg ved, når jeg laver 15 klip, 20 klip inde i København. Ja. Altså, så jeg har en chance for at huske, hvad det er, jeg har optaget. Altså, hvis jeg tager ind til København og laver 30 klip på mit videokamera, så kan jeg jo ikke huske. Yes, jeg ved ikke, hvad der blev af håndtagene her. Så, men det var så lige det. Lad os stoppe videoen inden et kvarter. Yes, cut.